så. Velkommen til. I dag der skal jeg unboxe en skateboard her. Så... lad os se. Så den kommer her. Så jeg sidder faktisk inde på mit nye værelse i dag, fordi at jeg lige flyttede så. Så skal vi ikke få åbent skateboardet. Det er sådan et, ikke sådan et, jeg ved ikke hvad det hedder. Men ja, okay, lad os få åbent. Det er sort. Det er det som et skateboard. Ikke med det lort. Det gider vi ikke. Vi skal jo ind til skateboardet. Okay. Øj. Det er sådan et her. Sådan et, sådan et dejligt skateboard her. Over jul. Det er lækkert. Det skal vi jo køre på, men det kan jeg vise jer i en anden video. Så jeg ved fandme ikke... fordi jeg er så sød, ikke? Så må jeg godt se hjemmesiden. Ja. Der er fandme også en hjemmeside. Det her det er så... Nu vender det ikke på hovedet, vel? Jeg tror fandme... Der er det så hjemmeside. Ja. Så ja. Så ja, det er så. Det er lige min lillebror. Hej Sean. Hej. Sig hej til YouTube. Hej. Sig hej YouTube. Hej YouTube. Sean, prøv at se min skateboard, mand. Er det ikke lækkert? Matematik? Ja. Men det er det så min lille irriterende lillebror. Så. Ej, det kan blive hissig. Fuck, du stinker. Men vi ses.